Så står den på spørgsmål igen. Jeg har stået også fokus til i dag, så hvis det er lidt tåget, så er det ikke min skyld. Det er kameramanden, aka mit kamera, der er lidt handyspasser. Nu skal jeg lige op til toppen af kommentarerne, fordi det er jo meget populært. Der er mange, der rigtig godt kan lide det her. Det her spørg-gex, og det kan jeg også godt forstå. Det er sgu dejligt at få svar på nogle af sine spørgsmål. Så lad os da tage nogle her. Hvad er din højeste donation, spørger Ludvig om? Jamen det er en donation på 550 kr. Jeg modtog på en livestream her for et stykke tid siden. Hvad er det dårligste spil, du nogensinde har spillet? Au. Den er sørme ikke helt nem. Det må være WoW Online, tror jeg. Er der damer i YouTube? Ja. Det tror jeg helt bestemt, der er. Fordi at det kan godt være, at jeg har kæreste på. Ja, det har jeg, og det er jeg glad for. Jeg har faktisk forlovet, og vi skal giftes om 4 måneders tid. Og ja, hvis jeg ikke har haft Camilla, så kunne der måske godt have været lidt i det. Altså ikke det store, det er jo ikke. Altså man er jo ikke Justin Bieber status eller noget, ikke? Men altså det kunne der sikkert godt have været. Det skulle da ikke undre mig. Hvorfor er jeg ikke League of Legends, spørger Gustav om. Ja, lige præcis. Jeg gider ikke League of Legends. Jeg har ingen idé. Jeg skal aldrig nogensinde i mit liv spille LoL. Jeg synes, det er kedeligt, og jeg synes, det er et lortspil. Og jeg synes, det tager folk, og så æder det, så opslutter folk fuldstændig. Ligesom kokain og sådan noget. Det kan jeg sgu ikke. Og folk, de er så hisse. Vi skal spille Counter-Strike, altså folk, de bliver så gal hele tiden. Hvad er din drøm som YouTuber? Den har jeg svaret på i den tidligere. Hvad siger dine forældre til, du laver YouTube? Mine forældre, de skulle da bare holde deres kæft, skal de? Altså, jeg bor sammen med min kæreste. Jeg bor ikke hjemme hos mine forældre. Min mor snakker jeg ikke med, og min far, han er sgu flink nok. Han rykker bare lidt på panden og siger, jeg er stolt af min dreng. Ikke? Din største drøm, du har med YouTube, den har jeg også svaret på. Hvem kan der inspiration til at lave YouTube? Det gjorde Brian og Alex Gameplay. Forresten, så er Alex Gameplay snart aktuel igen, og det glæder jeg mig til. Hvad tager du med at udstyr til en netparty? Hold kæft, det er et godt spørgsmål, Nikolaj. Nu skal jeg høre. Jeg skal have min computer med, helt sikkert. Jeg skal have min sponsor t-shirts med. Jeg skal have en masse lækker gear med. Altså, vi starter selvfølgelig med min stationære computer, den skal jeg med, fordi det er jo mit OSD. Det er den der crown jewel. Altså, den skal bare vises frem. Og så skal jeg selvfølgelig også have en gamerbærbar med. Og jeg skal have min tablet med. Den kan jeg ikke klare mig uden. Og så skal jeg have min skærm, BenQ 3D-skærm med. Jeg skal have mit... Enten så skal jeg have Strike 7-tastatur med, eller også tage noget af mit helt nye gear med fra Corsair. De sender snart sådan en helt komplet set high-end gaming gear med mekaniske tastatur og så videre, som jeg også rigtig godt kunne glæde mig til at bruge. Jeg tager også noget Razer gear med. Jeg tager rigtig, rigtig meget mere til mit kamera med, som jeg bruger lige nu. Jeg tager ikke min kaffemaskine med, desværre. Den kommer jeg til at savne rigtig meget, fordi jeg kaffe til NL. Det ved jeg sgu ikke, og det bliver godt, altså, men altså, det får vi jo se. Har du nogen tatoveringer? Hvis nej, vil du så gerne have nogen? Ja, nej, jeg har ikke nogen tatoveringer endnu. Jeg har tit overvejet tatoveringer op ad rygsøjlen. Måske nogle kinesiske tegn eller et eller andet. En kæde eller sådan noget mærke noget. Det går rigtig godt, tænke mig. Hvorfor kan du redigere dine videoer ned til 13:13 uden at komme dårlig kvalitet? Det gør jeg ikke mere. Lige nu, der redigerer jeg slet ikke videoer mere. Jeg er gået så langt videre. Jeg hader at redigere. Og jeg hader at lave thumbnails, og jeg laver det udelukkende for dem, der ser med skyld. Men jeg redigerer simpelthen ikke videoer mere. Det er slut. Den tid, hvor man sad og renderede og brugte tonsvis af tid på at rendere, det er simpelthen slut. Det er derfor, vi har fjernet introen. Og så kommer vi direkte ind i spillet, hvor der er facecam og logoer, og det er ikke redigeret ind. Det er noget, OBS bare tager med, og så er det filmet i sindssygt god kvalitet. Og det fylder absolut ingenting. Og det er uploadet på en time, og så er den video ud, og jeg har ikke brugt tid på at redigere eller noget som helst, så det er lækkert. Hvad er din livret? Og skal du have Elder Scrolls Online? Min livret, det er en kinesisk suppe, der hedder Peking-suppe. Ikke Pek-i-suppe, men Peking-suppe. Om jeg skal have Elder Scrolls Online, det tror jeg ikke, jeg skal. Jeg kunne godt, måske hvis jeg fik det sponsoreret, hvis jeg bad om det, så kunne det godt være, at jeg ville spille det, men så tror jeg ikke, det er noget, jeg gider. Det er ikke min form for spil. Jeg er mere til FPS og sådan noget. Hvor får du din inspiration fra alle steder? Jeg får den fra alle. For lige at nævne den her video, der kunne halvår sådan set lavet en vlog. Jeg så ikke, hvad den handlede om, jeg så bare, hvad han lavede. Jeg tænker, jeg kunne sgu da også lave en vlog, herinde jeg skal afsted ud til fin fest og sådan noget. Og så det gjorde jeg. Hvad er bedst, CSS eller CSGO? Jeg spiller ingen af delene, så det ved jeg satme ikke. Det spurgte Kasper om. Så er der så en Kasper med K, der spørger her. Hvorfor kan du have tid til alt det med YouTube plus et arbejde? Fordi at jeg er dedikeret. Jeg ser ikke YouTube som et arbejde, jeg ser YouTube som noget at lave, når jeg slapper af, og jeg bruger min tid og energi på at slappe af, og det er det, der kommer ud af YouTube, og når jeg arbejder, så bruger jeg min energi på arbejde. Det slapper jeg ikke af på, men så kommer jeg hjem, så kan jeg slappe af på YouTube. Og det var fandme en lang sætning, hvor jeg trækker vejret op, det er sindssygt. Har du smagt frikadeller?
ja, min morfar han laver det bedste for ikke den her verden. Kommer der Goat Simulator? Nej, det gør der ikke. Jeg synes, det er et spøjst spil. Det er også et udmærket spil. Altså, der er sikkert mange, der vil glæde dem. Det er sgu ikke noget, jeg kommer til at spille, det tror jeg ikke. Hvad er dit yndlingsspil gennem tiden? Det er Minecraft. Hvor mange Steam-spil har du cirka på din konto? 86 eller sådan noget, tror jeg. Jeg ved det ikke. Hvad er det bedste, hvis man skal starte en YouTube-kanal? Det er, at man skal ville det. Man skal ikke gøre det bare for at blive kendt. Man skal gøre det for at gøre flere videoer. Og altså, nogen tænker, ej, jeg kan godt lave det, selvom jeg ikke er kendt. Du kan du ikke. Altså, hvis du ikke vil lave videoer for at lave videoer, så bliver du aldrig noget. Det er godt sagt. Har du nogensinde haft hår, pæk? Nikolaj, det lille svin, du spørger mig, så er det lille. Lille satan. Hvornår skal giftes om 4 måneder? Er du en ged? Følger du med i fodbold? Klub, landsholdet, Nixon? Overhovedet ikke, jeg ser ikke fodbold, jeg ser ikke sport. Jeg ser faktisk slet ikke tv. Jeg ser tv, jeg har internet-tv. Jeg har Viaplay, jeg har det hele. Jeg sidder bare og ser det over computeren, men jeg ser kun det, jeg vil. Discovery og sådan noget. Jeg ser ikke tv som sådan. Er man en faggot, hvis man hedder Markus? Det ved jeg ikke, Sebastian. Er man det, Sebastian Omdahl? Er du en faggot? Foretrækker du Gigabyte frem for Asus og MSI? MSI lavede, hvad jeg troede, nogle udmærkede produkter indtil jeg prøvede deres 680 Lightning, som er et grafikkort, der koster 4.100. Dengang var det mange penge, for et grafikkort er det sikkert stadig for nogen. Og det brød sammen allerede efter 2 måneder. Og lige der knækkede min hang til MSI. Så prøvede jeg Gigabyte, det kørte sådan set fint nok. Og så fik jeg sådan nogle nye Asus-kort her, de kørte sådan set også udmærket. Hvordan kan du blive med at snakke med dig selv, uden at på et tidspunkt ikke har noget at sige? Jamen det er en indad evne, jeg har til bare at fylde det tomme ud. Selvom også i går. Til at bare snakke. Jeg elsker at snakke til folk. Jeg ved godt, for nogen er det mærkeligt, at der stiger en eller anden kamera linse. Bare stå og evne løs med alt shit. Men for mig, jeg kan sgu godt lide, at jeg stresser af ved det. Og jeg kommunikerer ud til verden med det. Og jeg kommer sådan... Det er sådan en mærkelig form for socialt samvær. Selvom det bare er mig, der står og snakker til noget elektronik i den anden rum. Hvordan kan vi blive med at snakke om selv, har vi haft? Er det nødvendigt at have noget? Det kommer for at kunne optage. Altså det kan sagtens, du kan sagtens optage uden at være medie. Du skal bare bruge det, der hedder Fraps, eller hvad jeg anbefaler, OBS. Det er så bare noget sværere at sætte sig ind i OBS, altså Open Broadcast Software, end det er at sætte sig ind i Fraps. Fraps, det er meget simpelt, men det trækker også en del computerkraft. Så det er ikke, der er ikke så mange indstillinger, der er ikke. Jeg vil ikke få facecam på, for eksempel. Søren spørger, hvad hedder du udover Gex? Jeg hedder ikke Gex. Jeg hedder Philip. Det er mit primære navn. Jeg hedder ikke Gexmassen, så må jeg lige spænde hjælp, men ikke. Hvad synes du om ordblinde? Det er sgu okay. Altså, jeg er ikke ordblinde, jeg staver bare røv. Og jeg ved ikke helt, om hvad der er bedst. Jeg vil hellere være ordblinde og have en undskyldning for det. Men jeg staver simpelthen så dårligt, så jeg har sgu ikke noget med ordblinde. Hvilken farve er din tandbørst? Spørg Freja om. Det kan jeg sgu ikke huske. Så skål. Min tandbørste, den er orange. Der fik du det svar. Hvorfor er du så sej? Det synes jeg ikke. Jeg synes bare, jeg er nogenlunde stille og roligt. Hvor længe tænker du på at blive ved med at filme så meget, som du gør lige nu? Kommer du på et tidspunkt til at spille andet end computer? Ja, penis, siger jeg til dig. Penis! Ej, jeg spiller... Altså, jeg lægger lige så meget video ud, som jeg har gjort altid. Det har jeg gjort de sidste 2,5 år, og jeg har ikke haft nogen problemer med det lige pt. Jeg tror, jeg har over 43 videoer på lager lige nu, som det står lige nu. Og så laver jeg selvfølgelig stadig nyt, som for eksempel den her, den er jo filmet dagen inden den kommer ud, fordi så er det friskt og lækkert. Hvorfor er du så lækker? Og det der er en dreng, der spørger om. Altså, hvorfor er der ikke nogen piger, der spørger om sådan noget hele? Hvad fanden er det for noget her? Er der Camilla gift? Nej, ikke endnu. Hej Gex, når du spiller BF4 eller noget andet, bliver du så genkendt? Ja, tit, og nogle gange er det ret deprimerende. Hvis du nogensinde vil få sendt en konsol, vil du så spille og optage spil på den? Ja, altså nogle spil, for eksempel hvis vi snakker Halo på, er det ikke Xbox, der har Halo? Det vil jeg rigtig gerne have en Xbox, og så vil jeg nok også filme lidt. Jeg har jo diverse bokse til det, så det burde ikke være noget problem. Hvor tit bliver du genkendt? Det gør jeg sådan cirka et par gange om dagen, hvis jeg bevæger mig udenfor. Altså nu er jeg jo selv meget asocialt menneske. Jeg sidder bedst i min egen lejlighed, slapper af, og når jeg tager på arbejde, så er det jo også meget dedikeret område, jeg arbejder i, hvor der ikke er så skide mange mennesker altid. Men jeg bliver genkendt tit. Nede i brusen, når jeg er nede at handle, når jeg går rundt på gaden inde i Holbæk, bliver tit, der er i hvert fald tit folk, der glor meget mærkeligt efter en. Det kan godt være mit hår, det kan også være min påklædning, det kan også være, fordi jeg går over på penis uden bukser på og sådan noget. Men det bliver tit genkendt, det gør jeg faktisk. Hvorfor filmer du kun Minecraft?
Det gør jeg heller ikke. I går der lagde Titanfall, ja, Diablo ud, og der kommer snart noget Titanfall ud og lægger Battlefield ud og Blocks ud og sådan noget. Altså Minecraft, det er bare noget jeg slapper af med, det kan jeg godt lide. Spørgsmålet vi alle har ventet på, skriver Nikolaj. Hvor lang er den? Bare så lang her, man. Nej. Hvad er det livret der? Svar på. Sebastian spørger, kan du ikke spille Minecraft HG med Benny eller en anden? Det kunne være fedt. HG? HG? Hvad fanden er HG? Nå. Hvordan fandt du på Gex på Gaming? Det ved jeg ikke. Jeg prøvede Gex Gaming, men der var allerede, det var allerede taget. Så puttede jeg en P ind, fordi jeg hedder Philip, og mit fornavn starter med P, så puttede jeg det ind i stedet for. Hvorfor laver du ikke Redstone Series mere? Det er fordi, at de PT og Redstone ikke fascinerer mig ikke rigtig lige nu, og jeg gider ikke lave series af ting, jeg ikke vil. Der er mange YouTubere lige i øjeblikket, der føler sig så dedikeret til en serie, at de bliver nødt til at lave dem færdige, for det kan starte på noget nyt. Og når man gør det, så bliver det af og til noget underligt gameplay, fordi at man ikke har lyst til at spille det, men man føler sig tvunget til det, fordi man har startet serien. Sådan har jeg det ikke. Hvis jeg ikke kan lide en serie, så lader jeg bare med at lave den. Hvis jeg ikke kan lide Octodad, så holder jeg bare med at spille det. Altså, så ser jeg aldrig det spil igen. Hvad synes du om Free Steam Wallet? Det ved jeg ikke, hvad. Hvorfor kom du den her så på? Er du uddannet jordbetonarbejder? Jeg er uddannet jordbrugsmaskinefører, og jeg arbejder som jordbetonarbejder. Gex, hvordan kan det være? Hvordan har du det med at lugte til ting? Det er da godt nok et mærkeligt spørgsmål, det der. Jeg har det fint nok. Herinde der dufter af rengøringsmiddel, fordi jeg har gjort rent. Jeg elsker at gøre rent. Altså, hvis vi kigger på mit setup lige nu, ikke? Der står ikke en ting, der ikke burde stå der. Altså, det, der er ryddet virkelig meget op. Jeg kan ikke lide rød, eller ikke lide, når det er beskidt. Ikke for at plage, men kan du ikke begynde på noget Black Ops 2 igen? Nej, det kan jeg ikke. Hvad spiller du mest lige for tiden? Diablo 3. Har du yndlingsmærke af Game Gear, f.eks. Logitech Razer eller sådan noget? Lige øjeblikket er mit yndlingsmærke nok Logitech, og så efterfulgt af Mad Catz. Og det er udelukkende baseret på deres tastatur, fordi alle sådan produkter synes jeg ikke er så skide gode. Jo, de har et lille headset, som jeg rent faktisk godt kan lide, som jeg synes er lækkert. Og nu skal jeg lige ind og opdatere, fordi at... alle spørgsmålene er blevet læst op, så nu går vi lige her, og så går vi ind med Gatsby Gaming. Jeg filmer 12 minutter 8 sekunder. Det er også meget. 130 kommentarer. Ej, slap nu af. Vil du abonnere på min kanal, spørger Kasper om? Nej, det vil jeg ikke. Og nu vil jeg slet ikke, fordi du har skrevet det. Hvem kommer til at eje det udstyr, når du ikke overgår mere computer? Altså, kære ven, AKA Jesper. Det sker aldrig, at jeg ikke kan lide computer mere. Selvom jeg ikke laver videoer, så vil jeg stadig have alt det her gear, for jeg vil stadig spille computer på fuld smadre. Og jeg vil også stadig bygge computer på fuld smadre. Jeg elsker elektronik, og jeg elsker at have meget af det. Og jeg elsker at være omgivet af det. Og nogensinde at stoppe med YouTube, eller tror du aldrig bliver træt af det? Det spørger Annika om. Jeg tror ikke, at stoppe med YouTube forløbig, men jeg kan godt forestille mig i fremtiden, hvis nu du får et meget krævende arbejde, eller en ledende stilling, eller et eller andet, at man så stopper, fordi man ikke har tid til det, eller børn for eksempel, det kunne også godt være med til at sætte en stopper for det hele. Hvad siger din mor og far til du gaming? Til alt det gaming? Altså, min mor og far skal da ikke blande sig. De skal bare holde deres kæft. Jeg bor ikke engang hjemme hos dem, jeg bor sammen med min kæreste. Altså, min kæreste, hun er sgu fint nok med det, altså. Hun mødte mig jo, mens jeg var i gang med YouTube, lige da jeg startede YouTube, der mødte jeg jo Camilla. Så hun har været med hele vejen, og hun ved, det betyder meget for mig. Hvad hedder den nye bærbare du får? Det er en XMG P700 og et eller andet. Jeg kan ikke huske det helt præcise tal. Julie spørger katte med spørgsmålstegn. Ja, vi havde to katte, der hedder Sille og Kille. Men Sille, den blev bims fuldstændig. Den begyndte at stikke af, og den skarp sig, og den larmede og smadrede alting. Så den fik vi aflivet. Mens Kille, den kat vi fik først, den nændede simpelthen ikke at aflive. Den fik vi ud til en rigtig flink kattedame. Som er rigtig glad for Kille, og hun så ud til at have det fint derude. Så der kom hun ud, og det var grund til, at vi kom ind, vi skilte os af med Kille. Det var sådan set, fordi min kæreste, hun blev allergisk over for katter. Det var rigtig surt. Så det der for Julie. Kan du ikke livestream? Ikke lige nu. Jeg er lige i gang med noget andet. Vil du nogensinde lave en Draw My Life? Det kunne godt finde på på et tidspunkt at lave en Draw My Life. Det skal ikke kunne udelukkes, at jeg kunne det. Blackman vs. Remy. Remy? Det bliver Blackman helt klart. Hvis du nogle gange ønsker, du ikke var så berømt som du er, er det lidt irriterende nogle gange? Ja, det er meget irriterende nogle gange. Når man spiller spil, så vil jeg ønske, at man bare kunne være sådan... Altså, der er ikke nogen, der skriver til en, der er ikke nogen, der hopper over de fjæse på en, der er ikke nogen, der ansøger en på Steam. Der er rigtig mange af jer, der stadig ansøger på Steam, og alle dem, der gør det, bliver blokeret, skråstret, ignoreret, skråstret, hadet, i smadret. Jeg kan simpelthen ikke fordrage, når folk ikke respekterer ens privatliv. Og det kan godt være, at jeg laver videoer og sådan noget, det er også fint nok. Og der er steder, man kan spille spørgsmål, som her for eksempel, og sådan noget, og få svar på dem. Men det der med folk, der sådan stalker og sådan noget, det kan jeg sgu ikke...
Skal vi spille Battlefield 4? Spørger Søren. Nej, det skal vi ikke. Jeg skulle lige gerne noget andet. Vil du spille med fans? Nej, det vil jeg ikke. Er du glad for det, du laver? Ja, det jeg synes sgu egentlig, det er okay. Anders, det kan jeg sgu godt lide. Kunne du godt tænke dig, hvis du var som PewDiePie? Nej, aldrig nogensinde. Det bliver simpelthen for voldsomt. Jeg vil ikke kunne klare den opmærksomhed. Ryger du? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har røget i et år, tror jeg, i mit liv. Det var da jeg startede på landbrugsskole. Der røg jeg. Men jeg stoppede igen, lige da jeg var færdig på landbrugsskole. Jeg synes ikke, det var spild af penge og tid. Synes du har forandret dig? Ja, jeg er blevet ældre. Det havde jeg også gjort, selvom jeg ikke lavede YouTube. Der er mange, der sådan synes, nej, Gags, mand. Vi vil have den gamle Gags igen. Vi magter ikke arrogante svin, mand. Altså, alle mennesker bliver ældre, og alle mennesker bliver mere hærdet over for hate og mere selvsikre med tiden, de laver videoer. Og sådan er det bare. Det sker bare. Altså, ikke også, men altså, sådan er det bare. Kan der mods med... What the fuck, altså? Det er mærkelige spørgsmål nu, jeg prøver lige at læse noget tidligere. Kan du ikke lave en video med Brian fra Vildemark igen? Vi er så stor fan. Det ved jeg ikke, altså meget på en. Vi filmer ikke så skide meget, og vi snakker ikke så skide meget. Vi er homies stadigvæk. Kan du godt lide Razer Crown Pro? Kan du anbefale det? Ja, helt klart. Det er det headset, jeg efter mange testning har fundet frem til, at det jeg bedst kan holde ud her på, og det der er bedst, i hvert fald jeg synes, med lyd og sådan noget. Kan du ikke prøve, så du kan få logget fru Gex, Aqua og Camilla til et par runder i Battlefield 4, eller muligvis en Minecraft Take It Let's Play med Camilla? Nej, fordi hun kan jo ikke finde ud af at spille Minecraft eller Battlefield, og jeg kan sgu ikke lære hende det, altså. Kan du godt spille LoL? Nej. Beskriv dig selv med tre ord. Jeg er big fan af dig, skriver Oliver. Tre ord, det må nok være anderledes, udadvendt og kærlig. Det må det være. Jeg er meget kærlig. Ikke på kamera, men når jeg er sammen med kæresten, så... altså, jeg elsker min kæreste. Vil du give et råd til en ny gaming-relateret YouTube? Hvad skulle det så være? YouTube... Ja, nogle af de spørgsmål lige er så mærkelige. Er du glad i dag? Det kan jeg fandme tro, du er. Eller jeg er. Du er sikkert også glad, nu du ser videoen. Hvor mange øjne har du? Jeg har fire. Hvad holder dig motiveret til at lave videoer? Det ved jeg ikke. Det er alting. Når jeg snakker med Birk, når jeg snakker med Benny, når jeg modtager et nyt produkt, når en af Corsair låner mig nogle ting, eller når jeg er glad, eller jeg oplever noget i hverdagen, eller så der er nogle emner, der bliver debatteret nærmere af mig, så tænker jeg tit, kan man lave noget med det der? Hvad mener du om Oculus Rift? Det er psyko-nice, men jeg fik kvalme, og som skulle jeg havde. Jeg prøvede den dagen efter min nytårsspecial, hvor jeg var så pattestiv, så jeg havde så kvalme, og så de der Oculus Rift. Det føles virkelig syret af dem på, fordi når du hopper ned fra noget i Minecraft, så suger det i maven, fordi du tror, du hopper ned. Du kan jo ikke se andet, altså du kan jo ikke se andet end dine øjne, og dine øjne tror, at du rent faktisk er derinde. Så når du hopper, så din krop reagerer på det. Det er sygt mærkeligt. Jeg kan helt klart anbefale Oculus Rift, hvis man vil have en rigtig, rigtig syret gaming-oplevelse. Kan du anbefale en god gamer-PC? Ja, køb noget fra Shark Gaming af. De har en udmærket computer til udmærket priser. Jeg har også en lille t-shirt hængende her bagved. Gæst med din yngste film og Fall Time. Det skal ikke ind, så er det Phone Booth, eller også så er det Avengers eller noget. Har du spillet LoL før? Ja, jeg har også lavet nogle gameplay med det. Går du og laver... Hvad går du og laver, når du ikke arbejder og spiller PC? Så sammen med min kæreste. Hvad er det største ønske? Det er at kunne leve af det, jeg laver. Battlefield 4 vs. Call of Duty, Battlefield. Hvorfor er Minecraft dit yndlingsspil, spørger Jacob? Jamen det ved jeg ikke. Det er fordi, det er så altid opfindsomt, og det er bliver altid fornyet, og altid nye ting. Der er mange ting, grunden til, at Minecraft er nye. Nu forsvandt mit spørgsmål igen. Hvad er det, hedder Philip? Spørger Lasse om. Det er sgu meget lækkert. Det kan jeg godt lide. Der har min farmor ramt rimelig godt. Og så har vi sgu faktisk taget alle de spørgsmål, jeg lige kunne se på min lille tryklet her, uden at vi kommer ind i det område, hvor at det fucker op for mig teknisk. Så tusind tak, at I gik med. Jeg håber, den her lille spørg Gex 2 på 19 minutter og 17 sekunder, den var noget, I kunne lide. Og jeg håber, at autofokus har fungeret udmærket til mit lille søde ansigt. Ikke, at der har været nogen utydeligheder i linsen. Men det er i hvert fald, tak fordi I gik med. Okay. Vi ses næste gang, hva'? Autofokus, det fungerer bare ikke så tæt på. Det gør det ikke. Kan I have det godt? Hej.